Tillader damerne, jeg slår mig ned her. Man binder os på mund og hånd. Men man kan ikke binde ånd. Og ingen er fanget, når tanken er fri. Vi har en indre fæstning her, som styrkes i sit eget væg. Gud, det brænder. Når bare vi kæmper for det, vi kan lide. Hvor har jeg været dum? Den, som holder sjælen rank, kan aldrig blive træt. Ingen kan regere det, som vi bestemmer selv. Hvad vil du helst? Det lover vi med hånd og mund. At jeg trækker mig fra mit arbejde med tyskerne. Mørket før en morgenstund. Eller de tager vores datters hotel. Rødtøj. At drømmen om frihed. Der må være en tredje mulighed. Bliver aldrig forbi. Når du har fundet den, Therese, så vil jeg sgu gerne høre den.